mens jeg lige står i læ for vinden og forhåbentlig også lyden af alle bilen, så åbner vi den her bandit her, får en lille hurtig koffeinfix her om morgenen, og så hopper videre til Scottish National Museum. Efter det skal vi ud og spise på noget, der hedder BRGR Burger. Så skal vi hente en lille ekstra gave til Sonja, som jeg bestilte i går, og så tror jeg faktisk, at vi har meget mere tid, så er vi nok bare afsted til lufthavnen. Jeg har lagt min bagage på hotellet, da jeg gad at bære en rigtig, rigtig tung taske. Så skal vi også lige hen. Vejret er ikke lige så godt i dag, desværre. Det regner faktisk lidt, så regner med, at jeg tager kameraet ned i tasken, indtil vi kommer til hotellet. Indtil videre er det fandme et fedt museum. Lige nu der står jeg ved sådan evolutionen og dyrenes område, tror jeg. Det giver i hvert fald nogen mening. Der er sådan, nu fulgte jeg den rundt hele vejen herom. Står her, hvor mennesker begynder at få the impact, hvis man går ned og følger, man kan sige, evolutionen og den måde, det er sket på. I kan også se her, der hænger skeletter, der hænger, kan sige, modeller af dyr i fuld størrelse hele vejen ned. Jeg er oppe på tredje sal lige nu. Det er fedt. Jeg kan godt lide den måde, de gør det på. Der er masse forskellige små lege, ved ikke, man sige, for eksempel det her. True eller false. Kan man løfte sig, om det er sandt eller falsk. Der var noget, hvor man kunne trykke og følge nogle dyr. Udvikling, om de overlevede eller ikke overlevede, synes jeg også er rigtig cool. Der er nogle forskellige facts omkring nogle specielle dyr, nogle færdigheder, de har, nogle evner, de har. Super fucking cool sted. Jeg skal nok prøve at vise noget af det fedeste, jeg synes, der er her. Så man kan tweet til den. Og så spiller den noget. Det er fandme mærkeligt. Så er vi færdige på museet. Super fedt museum, som sagt. Jeg fik ikke filmet sådan super meget. Jeg kan se det, jeg gerne vil. Det er fedt. Nu skal vi også spise på burger. Hvilket bliver ret fedt, for jeg er sulten. Så den er ikke så klog mig, at tjekke det i åbningstid, de åbner først om 25 minutter. Jeg er den første på stranden. You know me. Så er vi ved det lille sted. Jeg skal bare lige hente mine ting. Pakke min taske, min rygsæk ned i min store taske. Jeg skal vende til bussen. Og skal vi sidde til lufthavn. Med Danmark igen. Det er varmt. Jeg håber, I kan se mig. Det er altså dejligt at blive mødt af sådan dejlig regnvejr, når man kommer hjem. Der er ikke rigtig noget, der er åbent, så det bliver nok mækken til aftensmad. Og så bliver det næste dag nok lidt mere clean, som jeg hader at bruge det ord, men jeg kommer til at spise noget måske lidt mere volumøs mad med volumen, skal vi sige på en måde. Ej, jeg kan ikke snakke, jeg er sulten og træt, men ikke så meget burger og sådan noget. I forhold til kost, jeg skifter en lille smule nu, men det kommer vi til at snakke om i næste video. Med en chicken salsa, en cheeseburger og en Big Mac, og så en lille bit cold syrup. Så vil jeg slutte aftenen af med noget YouTube og noget afslutning. Det var en god tur, en speciel tur, og måske komme lidt mere uddybende forklaring på, hvorfor jeg tog afsted på den måske. Hvis jeg har lyst til at høre det. Ellers bare nogle tanker omkring det. Måske har jeg allerede sådan noget om det. I don't know. Jeg er træt. Jeg er sulten som en i helvede. Og jeg vil egentlig gerne bare sige mange tak, fordi I gør sådan noget.
Hej. I ain't falling under pressure, I ain't switching for no hoe. I ain't talking to no cop and I ain't telling on my bros. Ain't no killer, but don't push me, fingers itching on that pole. Niggas plotting on my come up, gotta watch they at my nose. Long nights I sold drugs just to hit the studio. Now I'm eating steak and shrimp, bitch, I ain't eating sloppy joe. Looking to the mirror, flexing now a nigga in his glow.